jeg har glædet mig sygt meget til i dag. Jeg skal nemlig ud til min veninde, Sara, og ride på muldyr, så det bliver mega spændende. Og jeg håber, at I vil følge med og se mig ride på muldyr. Jeg har aldrig prøvet at ride på muldyr før, så det bliver mega spændende at se, hvordan det kommer til at gå. Hej med dig. Hvem er det? Det er Sten. Det er Sten. Hej Sten. Åh, hvor er du fin. Hej. Hej, hvor er du fin. Hej. Kom. Vi har fået hesten ind, og jeg skal ud og sidde til Sia i dag. Så det bliver mega spændende. Du er lidt tidig, kom ind. Ja, det er du. Hvad gjorde du? Hva? Er du klar til en ridetur? Hov, siger jeg. Du skal blive herinde. Hov. Det var godt. Hvordan får du lige de her ører igennem her? Jamen, du er bare for mig. Jeg knækker den jo. Ej, Norvin. Sådan. Så kom den igennem. Så er vi klar, siger jeg. Hvad? Det var godt. Håber ikke, den her sadel den glider. Det gør den sgu nok. Jamen, skal jeg lige skal jeg holde benen anden? Ja, det må du egentlig gerne. Og den er spændt, som den skal være. Hey, det tror jeg. Jeg tror lige, jeg giver den et hul mere. Ja, gør det. Så. Nå. Det er godt, siger jeg. Kan du? Ja, ja, den kunne egentlig komme del op, så nu. Nå. Nu sidder jeg fast. Nej, hvor hyggeligt. Ja, fuldstændig. Jeg føler, jeg er sådan i Spanien eller et eller andet. Hvor er det hyggeligt. Nu kommer der en bil, så skal vi lige ride lidt ind. Det var dejligt, og det jeg håber da ikke, det er sidste gang. Det er. Ej, for Sørensen. Åh, oh, hvad er det? Det var godt. Oh. Nu overhaler vi jer. Ja, men det er også fint, fordi... De her ører her, ikke? Ja, det er en meget farlig. Det er lidt farlig. Synes hun også det? Ja. Ej, hvor er det hyggeligt. De tænker bare, hvad fanden er det for nogle dyr, der rider der? Ja.
man, og specielt med hende. Altså. Ja, der kan man jo virkelig se ørerne. Ja. Også, ikke? Altså. Hun er bare klar på mere, hende her. Ja. Men vi kan godt få travlet, hvis er du først på det. Kan de godt det? Ja. Jeg har ikke prøvet at galopere med hende der. Nej. Hvor er det sjovt det her. Oj. Ej, prøv at se derude. Er det okay, jeg lige stopper, for jeg tror lige, at jeg skal have de her bøjler lidt kortere. Så, stå, siger jeg. Der er i hvert fald fart i hende. Se, om jeg kan det her. Ja. Er det bare lige ud? Ja. Det er sjovt det her. Jeg var lige spindelvæv der. Beklager. Nå, siger jeg. Så er det vores tid til at shine. Ja. Kom. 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 Vi travler bare meget hurtigt. Kom. Galop. Kom. Galop. Kom. Den er der næsten. Det er okay, vind. Det var godt. Puh, jeg fik varmen. Ja, den kan så. Det var da helt vildt. Du kan starte travløb med hende. Jeg tænkte sådan lidt, nu bliver hun nødt til at slå galop. Nej, nej. Det gjorde hun ikke. Hvad er det der med, hun har kæmpe god i forhold til ham? Ja, hun har så. Og det der, den der trænser også sådan lige. Ja. Nej, den kan jo godt være stængere, men ofte i næsen er så flad. Hvis jeg holder vi pitstop nu. Ind bag ved sten. Ej, men det er rart nok lige at komme med vejen.
må også gerne få til at springe. Nixon. Det er bare hurtigt trav. Men det er vi også gode til. Nu vil vi gerne her tilbage. Nu er vi gået død. Ja, det vil jeg gerne. Det var hårdt, siger hun. Ja, det var godt. Det var godt. Jo, det tror jeg. Men her, der er ikke så højt op, tror du, du kan... Ja, ja. Ja, ja. Er du klar? Ja. Det passer nok meget godt. Og han kan godt galopere. Okay. Lige er færdig den. Hov, hov, hov. Har mad. Så. Er du færdig med at spise? Så. Så. Ja. Kom. Kom. Vi skal her tilbage. Jeg prøver lige at ride lidt længere væk, hvis det er okay. Det er virkelig sjovt. Hold. Prøv bare lige at gå henover. Ja. Det var godt. Oh no! Har du styr på det? Ja, ja. Sådan. Det var godt. Det var godt. Nu vil jeg gerne hjem, siger han. Ja. Det var godt. Det var en god tur. Oh, tak. Lytter vi? Ja. Så skal du ind og slappe af. Ja. Vi er lige kommet tilbage fra ridetur. Og det har været mega fedt. Jeg fik lov til at prøve at ride over en bum på sten. Nu er det bare mad. Det gør. Jeg er simpelthen... Jeg har ferievarme på besøg i den her, uge. Så det er lige ham, der står og snikker lidt. Men jeg er simpelthen mester i at lave YouTube-videoer uden en afslutning. For jeg sidder lige nu og er i gang med at redigere den her video. Og selvfølgelig, som altid, så har jeg glemt en afslutning. Så jeg tænkte lige hurtigt, at jeg vil lave en afslutning. Så vi havde en mega fed tur, og det var mega sjovt at prøve at ride på muldyr. Det har jeg aldrig prøvet før, og det gik over alle forventninger. Så det bliver helt sikkert ikke sidste gang, jeg skal ud, og så tror jeg også, vi skal ud og prøve at køre med dem en dag. Det kunne være mega sjovt. Men jeg håber, at I synes, at den her video har været hyggelig og har været sjov og lidt anderledes. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, at vi ses i min næste video, og hvis ikke,
så er det også fint. Ej, tusind tak, fordi I så med. Pretty good.